som man kan blande op i vand, og så sprøjte op på væggen. Det vil være, man kan pusse med noget, der har farve, og når man så er færdig med at pusse, så er det færdigt. Så det er sådan lidt det, der er egentlig planen, der skal ske heroppe. Og så mangler der resten. Så mangler der kun og lister. Og se, så skulle det være her. Det hus, vi bor i, og så er det nye hus. Det her brændeskur var ligesom tænkt sådan dengang vi byggede det til, altså et rum der, det var nok til vintersforbrug. Og det passer sådan set meget godt, når det er fyldt helt herhen til, fuldstændig op og ind der. Så er der nok her til, at vi kan fyre i det hus, vi bor fra november til april, maj måned. Måske med på håndflade to ude på værkstedet også. Og nu er det sådan lige på den anden side af nytår. Det kommer til at holde til en måned mere, når vi er i gang i 2 huse, som vi har det nu. Så der skal laves noget træ. Nu er det, jeg er ved at lave træ til nu. Fordi det her, det er sådan noget rundt omkring fra udenfor-agtigt træ, som jeg vil have ryddet op i. Fordi det er begyndt at fylde i det her rum her, som jo så er det træ, der skal bruges til næste år. Men når jeg er færdig med det her våde der, så fylder jeg det planen at fylde det her rum og det der rum op med den brændestak, jeg har til at ligge heroppe. Så vi også det at kigge på, fordi om ikke andet så bare det for at lyde synligt. Det her træ her, jamen det er i hvert fald 8 år siden, at det blev fældet. Og det er sådan ud, og så er det jo ellers blevet dækket af lige siden. Vi har så fine lille stak her. Stakken har været større, men det her det er jo ligesom det, der var tilbage. Så det er vi til og lavet en ordentlig afdækning, bundet plast igennem, og så sådan en lille grøn fortælling udenfor, bare hvis vi kigger på det plastik. Og så har det ellers bare stået der og godgjort sig. Og det ser ud som, der stadigvæk er noget træ i det. Og tørt er det også, og frøet er det også. Det skal bare sæves over. Og det er jo perfekt til masseovnen. Det er nåletræ, og det er jo det helst, det er. Det skal være noget, der brænder næsten. Fordi så får man masser af flammer for en god ren forbrænding. Og som de er her nu, er det sådan lige omkring 1 meter, så kan man faktisk nøjes med at bare skære dem over en enkelt gang til den her masseovn. Det er jo også en helt ny verden i forhold til benzinen, der er inde i huset, hvor du bor. Fordi det er simpelthen, det er jo mere af benzinerne, så der skal, altså det skal jo køres til tændstikker, føles det jo som om. Så det er jo noget med den anden, den kan jo virkelig tage noget på det størrelse. Det bliver så en kivøst ind, og temperaturen den ligger sådan lige under frysepunktet, det ligger jo rigtig dejligt, jorden er blevet hård. Det gør også, at det er rigtig godt vejr til brænde, fordi især de her knoklede stykker her, fordi de er så varme. Og det her, det er jo efterladenskaber fra det store asketræ, der faldt for nogle 2 år siden. Der er lidt overlagt mere, der er lige på mere på centimeter nogle steder i det her. Så det skal jo altså være svært, men det kan lade sig gøre. Jeg er i hvert fald lidt kæmpe til det sidste for at beholde, fordi jeg hører lige det her med, at man selv, hvis man gider at knokle, så har man rigtig faktisk en mulighed for at selv kunne skaffe sig noget varme til huset igennem noget fysisk arbejde, i stedet for bare at sidde lidt for, at der kommer noget ind af rørene fra de store værker. Jeg mener heller ikke, det er en asocial handling eller egoistisk beslutning at ville fyre med træ. Jeg mener, at det viser, på alle måder viser et initiativ, som man skal honorere. Men ikke desto mindre, så eksisterer her så på mål for den ene eller den anden beskyldning. Og der er selvfølgelig noget om det med dårlige opføringer.
sådan en halv silikon også. Nu er jeg også lidt god viljevægt, at den anden er lidt sådan en kontraststof. Halvstoffen er jo lidt brugt for kort tid til at profilere brædderne med. Så den her til en sejt på bagsiden. Så. Men når jeg gør det her, når jeg lige pludselig fører de her liste, og laver sådan en streg her, og så samler det bagefter. Det kan man jo ikke her, vel? Fordi hvis du vælger ind i hinanden, fordi de der profiler, de følges på. Derfor så er det valgt at sådan opstille dem ind i det her stykke træ her. Så man får den her skarpe hjørne og matche noget rundt figurer, der giver det. Jeg synes, det er simpelthen noget af det flotteste. Hvad er det ordentligt, hvad der mærke, synes jeg, det ser knæende godt ud. Så er det bare lavet skrå. Og det foregår på den her lille tag. Det her er lige så godt, fordi den staver super godt. Det smider her. Så det er 45 grader. Det er virkelig ret. Samle. Se, hvis man så ikke har samlet det hele, så kan man jo måske have taget de her lige saver ned på hver side. Det er mange løse dele og meget løs dørbord. Det skal vi skrue fast på det. You don't know the power of the dark side.